hilsen Frelle. Jeg ventede jer. Jeg ved alt, hvad der er sket, og alt, hvad der vil ske. Jeg er mimer, og dette er min brønd. Brønden for vand fra visdomskilden. Jeg vogtede førhen kilden, og lod ingen komme til det. Men jeg drak selv af kilden. Derfor vil jeg alt, hvad der er sket, og alt, hvad der vil ske. Derfor vil jeg, at hvis, og kun hvis I nu står med en hjelm i hånden, så skal I gå ind i det mørke rum bagved jer. Derinde vil I finde en stor sten med magiske runer, hvorpå I, i den rigtige rækkefølge, skal trykke på netop de runer, der danner navnet Kugi.